Det kan ikke undgå at se det, hvis du går ind på Google. Gå ind på Google, Torben. Nå, så står hun op, det er sjovere. Og så var dans med, skat. Danse. Kan du huske, hvad det hed mere end det, Morten? La hedder det, og så mellemrum F-O-L-I Ja. C-E D-O-U-C-E. Ja, det er godt. Der er sådan.